staan ze op, stil in die vorm, meiden, bankroep. Wil nummer 1, Alexander Poels, Solmer. Wil nummer 2, Mikko Albonos. Wil nummer 4, Jérôme Opoku. Wil nummer 6, Raul Albentosa. Wil nummer 7, Mahamadou Dame. Wil nummer 11, Adma Mukhavi. Wil nummer 7, Dimitros Emmanuelidis. Med nummer 20, Dennis Hunger. Med nummer 30, Edgar Babajan. Med nummer 34, Lundrin Hartini. Med nummer 44, Tobias Mølgaard. Og på deres ben har de nummer 2, Crespo da Silva. Med nummer 9, Andres Ponce. Med nummer 10, Alan Sosa. Med nummer 14, Thomas Gunnlund. Med nummer 5, med nummer 32, Lukas Hak Johansson. Med nummer 38, Oliver Krogsgaard. Og kampen stopper i dag, det er Mikkel Redder. Så inden længe, der tager vi selvfølgelig imod udholdet fra Vejle først. Og når vi tager imod hjemmeholdet for Sønderjyske, så håber jeg, at I alle sammen vil være med til at råbe efter navnene, når vi nævner start og stilling. Vi håber selvfølgelig, at så mange af os som muligt vil være med til at skabe stemning over på Blue Section her på Danfoss Tribune på Super Park.
over. Vi skal have en startopstilling for de lyseblå. Jeg håber, I vil være med på den her. På mål og med nummer 28, Nikolaj! Med nummer 2, Stefan! Med nummer 3, Emil! Med nummer 5, Martin! Med nummer 8, Emil! Med nummer 13, Bubakar! Med nummer 15, José! Med nummer 22, Emil! Med nummer 25, Abdulrahman! Med nummer 30, Isak Steiner! Med nummer 90, Mads! På bænken har vi i dag nummer 1, Lawrence Thomas. Med nummer 4, Duplex Chamba. Med nummer 10, Nikolaj Thomsen. Med nummer 12, Maxime Solar. Med nummer 20, Peter Christiansen. Med nummer 24, Rasmus Vinderslev. Med nummer 77, Vilman Hassan. Og cheftræner for Sønderjyske er Henrik Hansen. Assistenttræner er Niels Lodberg. Vi ønsker alle sammen en rigtig, rigtig god kamp. Forza Sønderjyske.
Thank you.
sæson er der en pause her på Super Park med stilling 0-0. Ruderne er selvfølgelig åbne, og der er varme pølser og kolde drikkevarer.